Det er ofte højrefløjen, den teologiske højrefløj, der vil fastholde den forestilling. På den måde er alt tale om forandring af mennesket. Det er noget marxistisk plader. Kunne udfordre vores idé om intimitet. Vi har konstrueret ideen om intim med kun at være noget sammen mellem mennesker. Vi skal simpelthen være intime med ting og med dyr. Vi tænker, at det her afsnit skal omhandle, hvad sker der så, når at der ikke er religion, når et folk bliver ateister, altså når kristendommen ligesom får mindre indflydelse i samfundet, er der så noget, der erstatter det? Altså, det her med vores podcast-serie, den tager måske lidt udgangspunkt i nogle kulturelle fænomener, som sker lidt uden for Danmarks grænser. Det er jo klart, at man kan ikke altid overføre den til dansk kontekst. Men alligevel så er det jo den medieverden, vi er optaget af. Og vi har jo statistik med fra England, som ateistisk selskab også har publiceret på deres hjemmeside. Sådan en slags sejrsgang for, at nu er kristendommen i minoritet i Ja, i Storbritannien, og det kan man nok godt sige for første gang i mange, mange år, må man nok blive nødt til at sige, er dem, som siger, at de er kristne, faldet. Og det er på de sidste 10 år, fra 2011 til 2021, der er andelen af dem, der ser sig som kristne, faldet fra, fra 59, omkring 60%, der så sig som kristne i 2011, men nu er de nede på 46%, så under halvdelen. Og på samme tidspunkt, på samme periode, er andelen af folk, som ikke ser sig som havende en religion, er så steget fra 25% til 37%. Så det kunne man jo godt juble over, hvis man tænker, at det er ligesom opskriften til noget bedre, ikke? Eller altså, der er nogen, der jubler over det, fordi man tænker, nu endelig slipper vi af med den her middelaldertunge dogmatik og bliver frie, rationelle individer, der slipper af med dogmatisk religion. Ja, it's about time, ikke? Altså, det kan man sige. Og det samme lige også med Canada, det er meget det samme tal faktisk, hvor det er såkaldt ikke-religiøse udgør sådan omkring de 34%, men hvor det for 20 år siden var kun 15%. Ja. Nå, men altså, det lød egentlig meget godt over til det, som vi har tænkt os lige at vise som det første i den her episode, som er, hvad du sagde? Jeg sagde såkaldte ikke-religiøse, og hvad sagde du, hvis man tænkte, at nu bliver vi fri for den her dogmatik, og vi er fri for det her, altså at referere til sådan, overnaturlige eller overtroiske historier, eller narrativer, fortællinger om verden, som tilsyneladende ikke er faktuelle, ikke hold, ikke? Så kan vi komme af med det. Men det tror jeg ikke. Jeg stiller mig der, hvor jeg tænker, jeg tror ikke, at det er muligt, og egentlig vil jeg hellere begynde at tænke det som, at hvad erstatter det her? Tænker jeg også, enhver person, der ligesom også er science-orienteret og evolutionær biologi og psykologi og alt muligt, de må sige, at det er meget menneskeligt at tro på noget. Det er meget menneskeligt at tænke, at der er noget overnaturligt, kræfter. Og så vil jeg bare sige, jamen, hvordan hænger det, hvis man tænker, at det er meget menneskeligt, og det har vi hørt mange årtier, altså det er en menneskeligt ting at tænke, at der er ligesom agency i naturen, og der er ligesom højere kræfter, der ligesom styrer ting, og hvis det er meget menneskeligt, jamen så, hvad skulle så sige, at vi kommer af med det? Så vil jeg sige, at hvad tænker du ikke sådan? Du ligger op til den her hypotese. The substitution hypothesis, som blev introduceret af filosof Phil Zuckerman i 2011, og som ikke er, altså jeg tror ikke, han skal have alt credit. Jeg tror, det har været en lang religionshistorisk idé, tanke. Og det, sådan lidt kort, så er det, at substitution, altså når noget forsvinder, når en religion forsvinder, så kommer der en anden religion. Altså så kommer der noget andet og fylder det hul, og det som der var før. Altså den void, der ligesom er skabt, når noget religiøst forsvinder. Altså når kristendommen forsvinder, så kommer der noget andet og fylder ind i det hul der. Ja, så hypotesen går sin enkelte sag ud på, at mængden af religiøsitet er konstant. Dens udtryk er bare
forskelligt. Og det vil sige, at menneskets tilbøjelighed, naturlige tilbøjelighed er, at vi er religiøse. Dets udtryk er bare det, der skifter. Nu ser vi en nedgang i kristendom i England, er det så. Og pointen er så i den sammenhæng, at så er der bare, det er bare den religiøsitet, som er så ikke kristen, engelsk, anglikansk længere, den er bare blevet overført til noget andet. Det er noget andet, som man bliver nyspirituel, eller man bliver buddhist, eller man bliver muslim, eller der er en anden spiritualitet og religiøsitet, der erstatter den dominerende religion. Har på den måde en antropologi, altså at mennesket i sin grundnatur er religiøst stemt. Mm-hmm. Vi har brug for religiøse narrativer til at dirigere i verden og for at gestalter vores moralske kompas og samfund osv. Og det er på en måde vores naturlige tilgang til livet og tilværelsen. Han skriver, at humans may have an innate evolutionary ingrained propensity towards religion. We are wired for faith, community and meaning. We are wired for faith. Ja, altså, og det er sådan en udgangspunkt, man kan begynde at se, altså, okay, hvad har så fyldt det hul, ikke? Og man kan sige, altså jeg synes det er egentlig, altså hvis man hører altså kristne snakke, som vokser op i en kristen sådan miljø, så jeg har i hvert fald hørt folk, som jeg har lyttet til at sige, all life is religious. Ja. Har du hørt det før? Nej. Okay, jeg har både hørt det fra en præst, ham der Vanderklæ, og også hørt det fra os, altså også muslimer, altså alt liv er religiøst, altså alt er religiøst, ikke? Jo. Og egentlig, hvis man kigger på det, så tror jeg, der er noget med, at konceptet religion, kan man også sige, er blevet konstrueret som en kategori for en vis form for tro på noget, en vis form for ageren, altså og nogen form for, altså en del af menneskets, en del af den menneskelige sådan, samfund og handlinger er ligesom religiøst, og alt andet er ikke religiøst. Altså det er sådan, vi tænker i dag, tænker. Ja. Og noget, der bakker det op, er at jeg tror, jeg har hørt, at egentlig ordet hinduisme, det fandtes ikke i Indien, før europæere kom. Nej. Altså, det er ikke sådan, at folk har i Indien været, vi er hinduister. Altså, vores religion er hindu. Altså sådan på den der måde, hvor man kan ligesom indkapsle det, som det vi tror på. Ikke? Men hvor det er ligesom, man kan godt sige, det er måske noget, når der er nogle andre, der kommer udefra og siger, hov, jamen I er det her, det er det I er. Altså, så laver man sådan en kategori og siger, det er det I er. Men hvor hvis man er i det, så har man ikke ord for det på den måde. Og det tænker jeg... Det moderne fænomen, at vi på den måde kan sige, du er hinduist, jeg er buddhist og jeg er kristen. Og vi ligesom også kan vælge mellem det, ikke? Altså, jo. Og det snakker vi også om, da vi mødtes, at det er altså jeg er også klar over, at det er en meget underlig position at være i, hvis man ligesom har valgt en religion. Jeg vælger den her, jeg vælger den der, ikke? Jo. Fordi, og det var jeg også bevidst om, da jeg blev muslim, at altså, der er mere, der følger med det. Altså, altså jeg tror ikke på, at det er noget, man kan gøre alene i et værelse, og læse en bog, og så blive muslim. Altså, jeg tror det er en verden, man giver sig ind i. Ja. Altså, mere på den. Og en praksis. Ja, og det er vigtigt, at det ligesom kan, at man også omgås andre, og deler det med andre. Ikke? Ja, jo. Ja, så det, nu er det bare lige for det her med, at i relation til det her, det var, at jeg tænkte, at det kan godt være, at vi i dag ser, jamen når kristendom forsvinder, jamen så er det jo, kristendom, det er jo at tro på Adam og Eva, og det er tro på, at vi er her som en straf på jord, eller vi er her som en test, det er muslimerne, ikke? Jo. Og det er at tro, at der er en Gud, som gør ting, og du kender dig, og sådan noget, ikke? Så meget specifikt. Ja, det er jo egentlig, den der med straf på jorden, den er lidt åben ved, men ja, det er klart. Ja, altså, det er sådan, men, og det kan vi bare komme af med, og så er vi ikke religiøse mere. Ja. Men jeg tror, det er meget lav forståelse af, hvad det vil sige, at være religiøs, altså hvad religion er. Ja. Så religionsbegrebet, det er mere, vi kan sige, at man er lidt religiøs, eller noget er mere religiøst, og noget er ikke religiøst.
en moderne måde at interagere med verden på, fordi det er jo klart, hvis man er gået tilbage til 500 år tilbage, og så spurgte den almindelige bonde om, hvad han har overvejet i forhold til religion, så vil han ikke kende begrebet religion, og han vil ikke, altså for ham var han forankret i en verden, og påvirket af, altså, der var måske nogle fjender øst på, men det var mere dæmoner, og der var integreret i selv samme psykologi som kristendom, ikke? Så på den måde, så det er videnskabeligt vestligt begreb, fordi det er også der er gået, det er vest antropologisk. Ja, det er jo centrisk begreb også, fordi det er jo europæerne, der vandrer ud i verden og mødte alle mulige andre folkeslag og religioner, og så opstod begrebet religion, fordi så fandt man ud af, det her kulturbegreb, der er måske også nogle ritualer, der er forbundet med det, og nogle sprogbarrierer, der gør, at vi er nødt til at placere noget i en religiøs sfære, som på den måde, så kan vi se, at de her de er en identisk folkestamme. Eller et eller andet. Jamen, jeg tænker også lige med den bonde der for 500, eller vi kan også gå længere tilbage, ikke? Ja, måske længere. Hvis man spurgte den bonde, tror du på Gud? Hvordan vil det? Altså også det her med, tror du på Gud? Ja. Altså jeg tror bare, altså fordi hvor meget, jeg har sagt, jeg tror mange gange her. Så det er selvfølgelig bare nogle refleksioner, ikke? Jeg prøver at gøre mig, men det her med, at man sådan deliberativt alene ligesom tror på, at der er noget, eller ikke tror på, at der er noget. Hvor meget det har fyldt som en del af at være religiøs. Førhen. Ja, og det er jo også, fordi det er sådan noget, så religionsvidenskaber, de kan sige rigtig meget om. Fordi de har undersøgt, de har jo empiri og har undersøgt, altså antropologiske undersøgelser ude på Lars Tyndskids mark og spurgt stammefolk og set, hvordan de svarer. Altså, det her med tro, det er en moderne vestlig konstruktion, eller hvad kan man sige, det har vi fik måske gennem reformationen, jeg ved ikke, hvor vi fik den. Altså fordi, at Luther han ved det jo om, altså det vigtigste i en relation til Gud, det er nemlig trosspørgsmål. Og der sker måske noget med reformationen og renæssancen, at tro giver noget, man på en eller anden måde kan føle altså noget, man griber ud efter, noget man kan påråbe sig. Ja. Hvorimod at, hvis vi forestiller os den før renæssanceverden, så var det der, den identitetsmarkør, som vi forbinder med tro, det var slet ikke til stede. Altså, det er fordi det var ikke nogen refleksioner, man havde. Nej. Jamen, det er sådan den forestilling, man måske har om. Jeg ved ikke noget om det, men det er klart, at det opstår jo med, man kan ikke rigtig forestille sig, at en middelalderbonde har siddet med samme spørgsmål, skal jeg vælge islam, skal jeg vælge buddhisme, fordi selvom der måske har været islamisk litteratur på kloster, så har det ikke kunne læse det. Nej. Altså så der er mange... men hele måske også bare den her tilgang til sig selv, som en, der skal vælge noget. Altså som autoritet i det forhenværende, altså i det foretagende. Altså, jeg tror i hvert fald, at det er sådan, det kunne godt være en moderne ting. Og den her moderne karakterisering af religion. Altså fordi hvis man nu snakker med nogle andre og siger, jamen det er jo religiøst, det er nærmest religiøst det her, I har gang i. Så vil modsvaret tit være, jamen der er ikke nogen Gud her. Vi tror ikke på en Gud. Nej. Ikke? Som ligesom det, der gør det religiøst. Det er religiøst, ja. Men jeg kunne godt tænke mig, at man fik et sprog, eller vi i hvert fald den her podcast kunne snakke om, hvordan er vi ligesom indlejret i mytologiske strukturer og narrativer. Ja. Altså, og det kan være myten om det frie menneske, der overfor dets miljø, kan agere autonomt. Altså, er det ikke en myte? Altså, og nu siger jeg ikke myte som noget, der er forkert. Nej. Men noget, som vi er fuldstændig indlejret i. En idé om den her autonome menneske, som kan agere frit, ikke? Jo. Det kunne være fedt, hvis vi kunne sige, jamen det er også en mytologisk struktur, som ligesom der altid har været folk, der ikke ser sig, folk, der har sagt, jeg er ikke en tilhænger af nogen religion, abonnerer på i kæmpe høj grad. Altså det du appellerer til, det er, at man på den måde, det der bliver betegnet som religiøst, det er ikke afhængigt af et sådan et typisk teistisk gudsrelation. Ja. Det er tændet i et træningscenter og være dedikeret til sin træning, har en religiøs dimension ritualiseret i det træningsmiljø, man nu er i, og der har religiøse elementer der. Og det er på den måde en udvidelse af det religiøse begrebet og religiøsitet. Det kræver en udvidelse. Det skal ikke bare fastholdes i de her
kendte islam og kristen og organiseret religion, men et mere psykologisk begreb. Ja, absolut, ja. Og sådan uundgåeligt. Altså sådan, og man ligesom bare kunne, jeg synes, der er mange, man kan pege på. Altså. Ja, men det sjove er jo, nu taler man også om, altså særligt højrefløjen har jo en kritik af woke-bevægelsen, og de ser det som en religiøs bevægelse. Altså, der er religion, det er man også, hvis man er ideologisk. Så har man en religiøs dedikeret relation til sin kommunisme eller fascisme. Det har religiøs karakter. Der måske sker der allerede politisk en udvidelse af det her med det religiøse. Det er ikke bare længere islam og kristendom. At det er lidt faktisk den måde, vi er kommet ind på det her, ikke? At det her substitution hypothesis er blevet taget op af nogen, som er meget kritisk over for wokeness. Ja, det er jo så det. Og fordi de siger, jamen vi kan se, at jamen, alle mulige andre nye dogmer kommer ind og fylder det her rum muligvis, ikke? Jo. Altså jeg tænker bare med, altså man kan nemt sige sådan menneskets plads, altså menneskets, vejen til frelse er at være kritisk over for magtstrukturer, altså kæmpe for den undertrykte. Ja. Så det er vejen til frelse for alle, der har privilegier. Altså hvis man er privilegeret, så er dit ansvar, det du skal gøre for at få frelse, er at være en ally, ikke? Jo. Altså det er bare, man kan nemt sige, at der er de samme, nogle samme... Ja, og det er jo så dem, der har forfattet den her hypotese, substitution hypothesis, har jo også et politisk sigte i den forstand, eller ikke politisk sigte, det er jo en videnskabelig artikel, hypotese, men der ligger en underliggende dimension i, at dem, som måske har været mest kritisk af traditionel religiøs, har været den her woke venstrefløj, som vil gerne løsrive sig fra kristen ontologi og islamisk ontologi, og på den måde slippe ud, og så slippe ud af den gamle mytologiske verden, og så få en frihed igennem det. Deres kritik er så, at det hypotesen ligger op til, at det de nedbryder, lad os sige, det er, at kristendommen mister sin indflydelse, så opstår bare en ny form for dogmatisk religiøsitet. Ja. Og det er så måske den her woke-ideologi, som nogen på højrefløjen mener, at det her religiøse undertoner, eller direkte en dæmonisk inkarnation, ikke? Jo. Altså, jeg ser meget positivt på det. Altså, jeg ser meget positivt på det her, som at en mulighed for at kigge på nogle fænomener, og fortolke dem som, netop den her, at det religiøse er konstant. Lad os, skal vi gå til vores første video, Joanna Macy der. Ja. Vores første, det vi lige tænkte, det var, at klima er oplagt, fordi, klimaspiritualitet, ikke? Det der virkelig, altså, banker på døren, det er ligesom den her klimabevidsthed. Ja. Altså, og det her med planeten, der svarer igen, ikke? Ja. Og mennesket som pestilens på jorden. Ikke? Og så allerede her, hvis man bare lige forhåbentlig har hørt den første del af vores podcast her nu, så kan man godt høre, hvordan de her ting er tydeligt, kan ses som en form for, eskatologi, læren om jordens ende. Apokalyptik, ja. Og også om menneskets plads. Ja. Jeg ved ikke, om det har et andet fancy ord. Jo, det har det sikkert. Altså nu hvor at naturen bliver beåndet på en ny måde, i kraft af, at mennesket er den her forfærdelige skabning, der ødelægger alt, der er harmonisk og skabt godt. Mennesket røg ud af sin naturlige tilgang til verden, og på den måde ødelægger vi alt det, som var godt. Ideelle verden. Den ideelle og den hellige naturlige orden, som er er i universet. Ja, jo. Og det er altså ikke helt bare aktuelt, den er i Danmark, men det er den meget aktuelt. Okay, ja. Det er meget aktuelt. Ja. Altså fordi vi har, og jeg er begyndt at beundre dem. Altså før tænkte jeg, at sådan, bare sådan ekstreme, og de vil bare brænde det hele op. Men der er både, der er Arternes Ambassade som en organisation, og Becoming Species, organisation. Og de er meget ritualistiske, altså de laver ritualer, hvor de græder i en
mine, fordi det der er hele de døde arter er, ikke? Jo. Og laver, altså, og ligesom, forlader vi den menneskelige krop for at blive den hvide kalk, hvide kalk moth, fordi den er ved at blive extinct, altså den er klar. De her becoming species, vi skal lige før vi skal have et billede op faktisk, det her det becoming species, ligesom på blad, hvor de viser hvem de er og sådan noget, og de er virkelig imponerende masker, altså udklædning, hvor det finder jamen Aarhus og København. Aha. Se her det første billede her, ikke? Jo. Hvor de laver en virkelig imponerende papier-mâché masker og udklædning, hvor de hver især ligesom ibor, altså kropsliggør truede dyrearter. Ja. Og her der er både altså truede svampe, og så er de også kæmper de for deres sag, ikke? Så de laver protest inde på Christiansborg, og alle mulige altså aktivistiske ting, men også ritualer. Ja. Vi kan det her som et eksempel, ikke? Det her det er bare siv, altså det er kornarter, ikke sikkert, altså som de altså taler deres sag. Og der kan man sige allerede her, det er en form for, altså man kan godt se det som en besjæling af naturen. Ikke? De tager en ånd på sig, altså ligesom man gjorde med forestillingen, de tog ulvens ånd på sig, ikke? Og så tager man her sivkornet ånd på sig, og udlever den i protest. Ja, og nemlig går ind og fylder noget i de her døde, menneskelige bymiljøer, ikke? Jo. Og så laver taler og taler deres sag. Det står her, der er en liturgi her. When you're ready, slowly open your eyes, feel your new body and start moving at your own pace. Feel your new body, flap your wings, stretch your branches. Ja. Så der er sådan en liturgi her, hvordan man skal transformere sig. Hvordan becoming species. Ja. Og det er interessant. Jamen det skulle da, altså det her det altså hvor de danser ude på ved havet. Det der er også spændende at se, det er at hvordan de her becoming species, de prøver at altså vise de her arter i krop i menneskeform. Indianerne, ligesom hvor ulveånden kom ind i deres ritual, altså se rundt om bål. Lyder totem helt, altså de ved ikke så meget om det her, men hvordan at de her spirits, altså naturen, ligesom kommer ind og fylder noget og agerer som menneske, ikke? Hvor man er inkarneret i menneskeform i det her rituelle rum, ikke? Og så så for at lave et overlap, så den her du kan se den her substitutional hypothesis. Altså det her, det er et udtryk for den nuværende religion, at den organiserede religion forsvinder, lad os sige kristendom, så opstår der nye spirituelle bevægelser. Blandt unge, det er måske også udsageligt unge det her, som finder en beåndet naturtilstand og falder tilbage til. På den måde religiøst udtryk. Jo. Og det er, altså, og det, lad os gå over til Joanna Macy, fordi der kan vi se, at der er rigtig meget at hente her i klimakrisen. Og det vi står overfor. Og det er sjovt, hvordan at det faktisk godt kunne forestille sig, at virkelig at starte en religiøs bevågenhed for de her ting, der er i omkring os. Lad mig se den. Jeg laver en kop kaffe, så starter vi. Og et glas vand. Og et glas vand til dig. Godt. Jamen, så sætter vi den her video på med Joanna Macy, som du har set den før. Jeg har ikke set den. Og der kommer lige også en intro om, hvem hun er, så det behøver vi ikke at forklare. Thich Nhat Hanh said, remember when he was asked what's the most important thing we can do for the sake of life on earth? And I think as Christians were asking, should we work in the system or sit on a zafu or meditate or climb the barricades? He didn't go strategic at all. He said, what we most need to do is to hear within ourselves the sounds of the earth crying. To hear within ourselves the sounds
every spiritual tradition, somewhere in it, has a comment or a story or a metaphor about mistaken identity. And this incredible crisis for conscious life on planet Earth can be understood as that we've been thinking that we were consumers. We've been thinking that we were laborers in the machines of the industrial growth society. We were thinking that we had to get ahead as separate selves, compete, win, look out for number one, all the time imprisoned in this shrunken sense of self. And now this crisis is telling us, sort of slapping us in the face, saying, wake up, you life form. We are living members in a living planet. We're like cells in a living body. That body is being trapped. Nå, nu hoppede jeg lige 2 minutter på. Ja. Altså, det er virkelig en fed video, og hun er... Altså, jeg bliver ret glad af at høre på hende. Ja. Der er andre i det her, som ligesom også udgør det intellektuelle fundament for de her becoming species og alle de her, som er mindre håbefulde og mindre... Altså mere pessimistiske og dommedagsscenarie. Ja, men det er ikke engang dommedags. Det er bare... Jeg synes, man kan høre, hvem der er blevet påvirket af den håbløse kritisk marxisme. Ja. Postmoderne kritisk marxisme, som har en meget håbløs tilgang til bygge noget nyt. Ja. Det er bare en negativ tankegang. Altså, det er altid at kritisere magtstruktur. Ja. Det er det eneste, de ligesom begår sig i. Men hvor man kan høre, at hende her, altså, jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg bliver glad at lytte til hende her. Ja. Men jeg ved ikke nu... Jeg har en masse teologiske spørgsmål, fordi der er en masse teologiske problemer med det her. Ja. Men det er fedt, at du... det er ikke regnet med, Sebastian, så det... Skal vi se her? Ja, det er først det, vi skal. Come to think that maybe the first step on their way to the awakening is the simple act of being glad you're alive. What a magic. Just to stop for a minute. That in itself is a politically subversive act because we're taught so much dissatisfaction. And that results in self-deprecation, self-loathing in a way, and a loneliness. But to pause, as in every spiritual tradition, and at the beginning of every spiritual tradition, there was this, oh, wow, get a load of this, hallelujah. I didn't create this here. I have hands, I have breath, I have eyes. There are trees out there. Here's another person talking to me. Wow. There's the sun and the moon. So simple. So that act of saying, thanks to life. And it doesn't have to be, you don't have to be in circumstances you approve of to feel that way. And then she finding the readiness and the will and the tenderness to look at the suffering. And I like that about the Buddha's teachings. He just began right off with it. Didn't mince words. Suffering is, and you're not going to make things better by running from it or pretending it's something. Just be with it and then see. When you feel grounded in gratitude, just even a little bit, so that the panic is subsides, and you open the eyes, then you can feel held enough by life to
notice and be present with what is also there and what you've been carrying around, maybe for as long as you can remember. But you can't talk about it, usually. Mainstream society doesn't want to hear about her sorrow from what is happening to life. It gets reduced right away with some personal pathology. They don't want mainstream society, the consumer society. They say, go out and shop, go shopping. Really, they want to go play. And that in all of the spiritual traditions, there's been place for mourning. Tears that cleanse. Hearts that open and get washed together. And words that get spoken of our anguish. What a deliverance to realize that that's not a private burden, but a shared experience with our brothers and sisters. When we're suffering a massive collective trauma, there's always choice. There's a choice about how we relate to suffering. Seems to me there are two ways. One is that we can let that suffering open us up to each other and bond us in greater trust and collaboration, shared strength. Or we can let it divide us into feuding and conflict and bitterness. Ja, jeg er meget nysgerrig, Sebastian. Hvad er du, det her, det er noget, du følger med i? Altså, hvad for noget? Altså, du kender hende her, du har set... Nej, jeg kender hende ikke rigtig andet end faktisk, da jeg ligesom forberedte mig til det her. Ja. Men det er meget tydeligt, hun har faktisk ret... Altså, jeg synes, det lyder som, hun har ret godt styr på the spiritual traditions, ikke? Altså, vi har både en mistaken identity, altså, hvem er der af mennesket her? Og måske et eller andet med, at vi ikke kan leve op til noget. Mm-hmm. Der er et ideal, og der var noget, der var bedre før, som vi var i, vi ikke er i mere. Og så er der det her gratitude, altså ud og ligesom reflektere over miraklet ved at være til, og så også at udtrykke den her taknemmelighed, som også er et af de første sådan ord, jeg virkelig fik taget til mig som muslim, altså alhamdulillah, ikke? Ja. Som er den her taknemmelighed og samtidig praise af ligesom af eksistensen, altså tilværelsen, og Guds skaberværk, ikke? Det er også noget, du siger, når du har haft en rigtig dårlig dag. Altså, det er også noget, når det ikke går din vej. Altså, når du er ramt af katastrofer, så siger du stadig alhamdulillah. Altså, fordi der er altid noget at være taknemmelig for, og også at egentlig være taknemmelig for. Der er også velsignelser i, at det går den anden vej. Ja. Det er sådan troen på det, ikke? Og der er noget, du har, altså, du kan godt forbinde det med noget islam her, altså den her skabelses... Eller... Nej, det var mere bare, at hun kommer forbi nogle ret velkendte... Altså, ja, det her, det er skabelsesteologi, altså der er ikke langt fra noget af det, hun har, altså den måde at tilgå skabelsen, som vi kender her i Aarhus, altså den største teolog, vi har haft herhjemme, Løgstrup, skabelsesteolog. Det er ikke så langt fra, måske det er mere hans Ole Jensen, der har det med en taknemmelighed, og man går til den skabende Gud som en vigtig teologisk forudsætning, soteriologisk forudsætning. Og det, altså der hvor jeg synes, at det er dejligt at høre på hende her, det er, og jeg også kan se, at hun ikke er påvirket af den der kritisk marxistiske tradition, er, at hun netop har det her med, at du er taknemmelig, selvom at du er i en situation, hvor that you don't approve of. Ja. Altså, hvor at i det andre, altså, og der er en som Donna Haraway, som er
en, der har virkelig også giver en masse intellektuel krudt til de her becoming species. Og de andre bevægelser, klimabevægelserne. Fordi hun er lidt, hun er kendt for det her make kin, not babies, som er, at hun udfordrer vores idé om intimitet. Vi har konstrueret ideen om intim med kun at være noget sammen mellem mennesker. Vi skal simpelthen være intime med ting og med dyr. Ja. Vi vil ikke snakke mere om det. Nej, det er sjovt. Det er jo, jeg synes, det er bedst interessant. Der kan være, for mig at se, det kæmpe teologiske problemer med det. Men ja, og så det er alt muligt med at dekonstruere mennesket også. Altså, at vi ikke er mennesker og alt muligt. Men der er så meget kamp mod magtstrukturerne. Altså, det bliver så kynisk, altså, synes jeg. Altså, okay. Med hende Donna Haraway, at jeg synes, det... Så du er også der, som en mere sådan, jeg vil næsten kalde det en eller anden form for stoisk mentalitet, også at sige tak til noget går dårligt. Altså, man skal ikke projicere det over på et fjendebillede, og så være sur og vred. Ja. Men der er en form for... Ja. Okay. Ja, det var bare lige, hvorfor at Joanna Macy her, at jeg blev positivt overrasket, da jeg hørte fra hende her, ikke? Jo. Og egentlig godt kan relatere det til, altså kan se, hvordan at hun tror virkelig tænker, at der er en spirituel awakening, altså kan man da få igennem klimaet her. Ja. Men hvad tænker du? Jeg vil gerne høre, hvad du tænker ellers. Jamen, jeg synes, det er meget sjovt at se, hvordan klimaet kan være startskud til en ny form for spiritualitet. Altså, vi har jo haft det, jeg synes jo ikke, på den måde er det jo nødvendigvis ikke helt nyt, i den forstand, at mennesket har været altid, de sidste 200 år, søgt tilbage til en form for tilstand, hvor tingene fungerer bedre end naturtilstand, eller en ideel tilstand, hvor vi jo er fri for kapitalisme og civilisationen og så videre. Og jeg kan måske godt være nogle gange være skeptisk over for den her sådan alt for meget længsels, nostalgiske tilgang til fortiden. Der er en... Altså, jeg er nok mere på den her... Altså, Heidegger, han har jo en masse af det her... den tyske filosof, han yndede jo at gå i bjergene, og det var der, han fandt en form for en værensform, som er mere autentisk, eller oprigtig, og for mig at sige, det er måske, altså nu kan vi se på det her Københavner-fænomen og Aarhus-fænomen, dem der har boet i byen lang tid og været urbane, lige pludselig får lyst til at gå ud, flytte til Sydfyn og lave gulerødsmarker, og dyrke jorden og være i kontakt med jorden på en mere harmonisk måde. Altså det er en ny bevægelse, at man skal helst ikke blive forankret i storbylivet for meget, men man skal finde tilbage til rødderne og så videre. Og det er jo ikke så underligt, den her med species, den her becoming species bevægelse, synes jeg ikke er så underligt, at den florerer for tiden. Altså, man kan jo bare tænde på bunderøven på tv'et. For mig at sige, der er en spiritualitet, underliggende ideologi, eller spiritualitet, som er med til at underbygge den her klimaspiritualitet. Og så det er jo, det er jo skabelsesteologisk, det her. Altså, man værdsætter skabelsen, som den var skabt. Og så et par mennesker måske ødelagt en masse med dets fiksfakserier og dogmer, ikke? Jo. Men altså, det i hvert fald kunne være interessant, hvis man kunne blive bevidst om, at der er de her, der er ligesom en fortælling om, hvad mennesket er, og hvad naturen er i klimaaktivismen, ikke? Altså, vi snakkede om de her posters, ikke? Jeg ved, sådan nogle banner, hvor der er sådan en grædende klode. Jo. Altså, jeg ved ikke, det er en grædende klode, og hvor at mennesket bliver set som klodens sygdom. Ikke? Ja, det har jeg set mange af dem her. Altså, hvor kloden har fået en sygdom, og det er mennesket, ikke? Jo. Og det er sådan, og så også i det her med, at vi ligesom ødelægger naturen, ikke? Altså, fordi man kan sige, hvis man virkelig bekender sig til sådan en materialistisk verdensbillede, ikke? Som er ligesom det, man kan sige, at videnskaben
typisk snakker i, ikke? Altså det her med, at vi er tilfældigvis, ikke? På en roterende klode, og som bliver destrueret når solen slukker. Altså, og der egentlig ikke er noget, der er mere betydningsfuldt end noget andet. Altså objektivt, uden for menneskets psykologi. Altså hvor vi har den her meget skarpe skelnen mellem det, der ligesom er objektivt derude, ikke? Og så det, som ligesom er subjektivt, som mennesket påfører den objektive døde, så ved jeg det, formålsløse verden. Ikke? Altså, der er ikke rigtig formål med naturen, med verden. Altså, hvis man ligesom bekender sig til det, så er det lidt svært at sige, at vi ødelægger naturen. Altså bare den sætning. Altså fordi så det baserer sig på en præmis om, at der er en form for orden i naturen. Ja, det vil sige en axiomatisk, en teologisk forestilling om orden, der var skabt. Ja, klart. At der er en orden i naturen, som hvis bare mennesket ikke var her, så ville det være bedre på en måde. Ikke? Og her, når vi bare begynder at sige, at der er noget, der er bedre, ikke? Så hvor har vi det fra? Hvorfor er det bedre? Fordi altså jeg er meget, altså det er sick planet noget. Altså jeg synes, det er en kedelig nihilisme i dybest set, at man som menneske forestiller sig, at man kan stille sig på skuldrene af sig selv som menneske, observere sig selv som menneske, som noget forfærdeligt. Det er meget, jeg oplever det i mediebilledet, det er jo godt, at der, for mig at sige, at det er kun mennesket, der kan forestille sig, at mennesket selv er problemet. Altså og det kan vi, der skal mennesket til at degradere mennesket til noget værre end dyret. Dyrene gør det jo ikke, de er jo bare instinkt og naturligt til på den måde. De laver ikke den her etiske fordobling eller reflekterer til det ypperste. Det er også derfor, jeg har så svært ved Dansk Folkepartis, altså, jeg har svært ved dyrepolitik. Jeg synes, det er fuldstændig røvsyg antropologi, der kommer frem ved jeg forstår godt, at en eller anden form for, at dyr skal behandles ordentligt og så videre. Men det, at man insisterer på politisk set, at dyrene skal have det godt, og man ikke overgår menneskerne. Ikke? Og for mig at se, det er den mest historieløse, antihumanistiske politik, der findes, og som på den måde lige pludselig flugter godt med sådan noget sick planet tankegang. Fordi at man forestiller sig, at dyrene skal beskyttes frem for mennesket. Og de skal stemme, altså man kan nemmere forestille sig tilgivelse til en mild tiger, end en mand, der mishandler sin hund. Ikke? Og det er for mig at sige, at det er et symptom på, at mennesket simpelthen har mistet et overskud. Altså, det er jo ikke på at være politisk. Altså. Nej, men jeg vil heller ikke være politisk her overhovedet. Det er mere en tanke omkring, at de her klimabevidste, som siger, at naturen, altså der er sådan et koncept i det her, som er noget med at respektere planten, altså afgrænsninger. Du ved, søen har sin egen, ret til, at ikke at mennesket ikke går ind og ligesom tager, altså, korrupter, eller går ind og overskrider en eller anden grænse, ikke? Og dyret har sin egen grænse også, som ligesom skal respekteres. Og så vil jeg sige, jamen det vil jeg egentlig være positiv overfor, fordi at jeg ser mennesket som havende en privilegeret plads over dyrene. Okay. Ja. Og at den her privilegerede plads er det, der gør, at vi bliver nødt til at tage ansvar for dem. Det er næsten skabelse. Det er jo Adam i Edens have, der får ansvar til at give dyrene navne. Så det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har et ansvar for dyrene. Og det er netop i det, at vi tager ansvar for de andre dyr. Det er der, vi hæver os over. Ja. Og det lyder ikke så godt i de klimabevidste ører, det her. Fordi det er netop, der er et hierarkisk forskel med, altså det er jo i skabelsen både i islam og kristendom, at ved at Adam giver fuglene og planterne navn, jeg kalder dem navn, det er hans opgave, så hierarkiet opstår der, fordi han på den måde så får han ejerskab over det ved at nævne det med navn, ligesom Gud har ejerskab over os, fordi han nævner Adam med navn. Så det vil jeg... Og det er mere traditionelt i den forstand,
altså teologisk forankret i måske Bibelen. Altså, grunden til, at jeg tager det op her, det er egentlig, at det er egentlig for ligesom at fange de her klimabevidste, som mener, at dyrene har en ret til liv. Ja. Ikke også? Jo. Fordi det er lidt svært at komme uden om, at det er os, der bliver nødt til at håndhæve den her ret. Ja. Og det er os, der ser dem som havende en ret. Ikke? Og det giver os et form for ansvar, som ikke er pålagt dem. Ja, på den måde er hierarkiet. Det er blevet sat der. Så faktisk et forsøg på at udligne, at sige, at et menneskebarn er fuldstændig det samme som et grisebarn, som nogle af de her veganer, også i Danmark, veganer tager tid. Jeg tror, en fra Veganerpartiet sagde det her, at et grisebarn er fuldstændig samme, lige så meget værd som et menneskebarn. Det er et forsøg på at udligne, så at fjerne hierarkier. Men i det, at de siger, at vi bliver nødt til at respektere de her rettigheder, som dyrene har, der bliver de faktisk nødt til at hæve mennesket op. Ja. Så en privilegeret situation, som at dem, der navigerer med. Ja, fedt. Og det er meget sjovt, det er en fed sondring jo, fordi der findes jo helt klart nogle radikale klimaaktivister, som vil hævde, at det grisebarn er så meget værd som det gør det. Ja, det gør det. Og der er nogle problemer ved det, fordi jeg synes jo dybest set, at der skal et menneske til at forestille sig, at noget kan være mere værd end andet. Og allerede i den værdimæssige sondring, at vi kan sætte værdi på noget, er for mig at se en menneskeligt udgangspunkt. Og på den måde. Altså, så man kan ikke slippe ud over, at vi er i vores bedømmelse af, hvad noget er værd, og ikke at være noget værd. Der hæver vi os over naturen. Ja. Og det er jo... Ja. Det er bare lidt en komisk sådan... Lad os gå lidt videre til... Jeg vil egentlig godt prøve at vise et andet aspekt af de her nogle flere danske eksempler, som er interessante også. Ja, jeg er meget gerne interesseret i det. Jeg synes jo nogle gange, så kan man komme til at invitere alle mulige tendenser, og så overføre dem til diskussionen, der måske har en sammenhæng. Ja, men så lad os tage nogle flere danske eksempler, og det er også den ene er egentlig en god bekendt, altså egentlig jeg godt kan sige, er en ven af mig, som har det her Center for Væredygtighed. Væredygtighed. Og det er et forsøg på at egentlig, og jeg har også set det internationalt, at i udgangspunktet i, at FN har taget de her 17 verdensmål, så kræver opnåelsen af de her 17 verdensmål også en transformation af mennesket. Altså vi bliver nødt til at ændre os, så vi kan leve op til de her 17 verdensmål. Ja. Så det er de 9 væredygtighedsmål. Okay. Ja. Så det er en transformation af menneskets tur. Eller hvad siger jeg? Alright. Vi lever ikke op til de her. Ja, prøv at gå tilbage, prøv at tage de der mål der måske. Men egentlig først og fremmest, synes jeg, da jeg hørte det her, at det var interessant. Et interessant udvikling i det her med de 17 verdensmål, der er blevet sat op af FN, at man ligesom indser, at jamen, mennesket lever slet ikke op til at kunne opfylde de her verdensmål. Mennesket er korrupt, altså i det her forhold, ikke? Og vi skal og faktisk synder vi i vores daglige ageren, hvis vi oprigtigt mener, at verdensmålene er noget, som vi bør stræbe efter, ikke? Er noget godt, ikke? Og så er der de her væredygtighedsmål, som ligesom en indre transformation til en ændring i det ydre. Altså, det er sådan, han præsenterer det her egentlig. Altså, nu prøver jeg at snakke det lidt i sådan et religiøst sprog, for at kæde det sammen, og for også at se, om det bider fast, ikke? Om du synes, at vi kan sige det her. Ydre forandringer kræver en indre omstilling. Hvad tænker du om det? Er der ikke noget, altså er det, der har vi også nogle ting, der er på spil med, at mennesket ikke, altså lever op til de her, til det, som vi ønsker at kunne manifestere i verden. Altså. Ja, og det er fordi, at indre omstilling, det nogle gange så det
det er mit teologiske, mit præstelige islet, der niver mig i benet, når jeg hører om altså det der med indre omstilling. For mig bliver det for indadvendt i en anden forstand. Altså det er fordi, at det mennesket skal på en eller anden måde forestille, altså man finder sandheden ved at lukke øjnene og meditere og nå til en højere erkendelse som en spirituel bevægelse. Det er for mig at se ikke nødvendigvis særlig evangelisk. Fordi der er den ydre omstilling, der kræves for at mennesket kan transformeres. Det vil sige, det er ikke noget inde i mig selv, som er det, der forandrer mig. Det, der forandrer mig, det er en ydre, hvad kan man sige? Handlinger, eller hvad? Altså i kristendom, så er det jo Guds ord, der forandrer mennesket. Tilgivelsens besøgelser. At det er et ydre. Altså på den måde så ser jeg, altså det her det ser jeg som en form for indadvendt religiøsitet. Og for mig så jeg ser kristendommen som en radikal udadvendt religiøsitet. Fordi det er altid, du har aldrig noget i kraft af dig selv, det er altid med det ydre omstændigheder, med et andet menneske eller evangeliet, at en transformation finder sted. Så det er måske bare det der indre omstilling, jeg måske er lidt på loren ved. Og det er fordi, man kan sætte sig ned på en ø og så ændre sig selv ved at meditere eller spekulere. Der har jeg nogle teologiske... Men det er rigtigt nok. Men det virker også til at være meget det her. Altså det er meget individuelt selvreflektion. Ja. Men altså det var først fik øje på, det var ligesom, at den her med, at vi har ligesom sat de her mål op, ikke? Jo. Og så går det op for os, at vi lever ikke op til det i vores daglige virke, ikke? Det er klart. Og jeg forstår godt, at forestillingen om, at mennesket skal ændre sig, som en mulighed for at nå i mål med, lad os sige, FN's verdensmål og så videre. Jeg forstår det godt, at der skal i hvert fald en ny måde at forstå mennesket på, hvis vi skal... Altså, det er også det med, at det er en forestilling om, at mennesket altid er konstant. At vi har altid været de samme siden det første stenaldermand, ikke? Jeg synes, at mennesket ændrer sig hele tiden. Altså, at sammenligne et moderne menneske med en mand, som bare for 1000 år siden, for eksempel, der bundmanden, som ikke kunne forholde sig til tro, ikke? Altså, der sker en fuldstændig, det jeg kalder en værens forvandling i mennesket med tiden. Vi kan ikke sammenligne os med mennesket for 1000 år siden, fordi at verden er så forvirret og pluralistisk i dag, og der er alt muligt andet, som der gør, at vi kan ikke længere forholde os på den måde til verden, som det tidligere mennesker gør. Altså, det bliver en anden form for forståelse af menneske, der måske opstår i de her krisetider med klima og FN-mål. Og på den måde, så kan jeg godt sige, at der er et behov for, at mennesket skal forandre sig for at tilpasse sig. Ja. Og det er altid en tilpasning og forandring, fra mit synspunkt. Men, altså. Men så spørgsmålet om det er noget, man finder hos et indre. Det er bare den, jeg holder lidt. Men altså, jeg tror, der er i hvert fald noget om, at der er nogen her, der ønsker at ændre ideen om mennesket. Ja. Men det er bare, nu er det bare, jeg ved ikke, om det var det, du mente, fordi det en ting er at sige, at vi kan, at ligesom, vi er svært ved at sammenligne, hvad menneske betød for 1000 år siden og i dag, og så sige, at vi kan ligesom konstruere, altså vi kan ligesom skabe et nyt menneske, der passer til en ny verden. Ja. Og det er jo noget helt andet. Det er noget helt andet, men altså det er jo, hvis du spørger ind på højrefløjen, så er det klart, hvis du spørger på den politiske højrefløj, så siger man, nej, mennesket er i sin essens det samme, som det altid har været, og en forestilling om en transformation af mennesket er utopi, eller det er sataniske unatur, og så videre. Altså, der er en stærk ontologi hos højrefløjen. Var det ikke det der med, at højrefløjen, den ontologi, altså der er ligesom en fast ontologi, mennesket er konstant? Ja, altså forestillingen om, at mennesket kan ændre sig, det vil sige, at mennesket i sin essens bliver anderledes end det, som det var siden stenalderen, eller siden Adam og Eva, hvad man helst hælder mest til. Det er jo klart, hvis man har en stærk ontologi, det vil sige, at man bestemmer væren som noget fast, fuldstændig defineret, der ikke kan ændre sig. Så er du over i en eller anden form for, det er ofte højrefløjen, den teologiske højrefløj, der vil fastholde
den forestilling. På den måde er alt tale om forandring af mennesket. Det er noget marxistisk plader, eller det er noget, det er noget. Følge det. På den måde så det her med at forestille sig, at mennesket kan transformeres, togesnak, eller så er det woke-ideologi, eller og så videre. Ja. Altså, men tanken er jo også teologisk, at mennesket i møde med i kristendommen, så i møde med evangeliet, forvandles til, altså ikke forvandles som i substans, men er Gud er altid den, der siger ja til menneskets, når mennesket siger nej. At sådan, vi har tilbøjelighed til at sige, sådan er det bare, og Gud er altid det åbne det i den relation, der siger, det kunne måske også godt være det her. Så. Men det er hvilken teologi, man abonnerer på. Men, ja. Men, jeg er ikke teologisk fluent, eller klædt på til at sådan at se teologiske ting her, men det var egentlig bare det der med, at hvis man ligesom bekender sig til 17 verdensmål, og så kan indse, at man ligesom, ens hverdag er fyldt med valg, hvor det ene har det rigtige valg i forhold til 17 verdensmål, og det andet er forkerte valg, så er mennesket synder i forhold til de her verdensmål, der er blevet sat op. Ja, og det er jo meget sjovt i forhold til den her hypotese der, at nu hvor vi ikke kan, lad os sige, det kunne lige så godt være de 10 bud, ikke? Altså nu kan vi ikke efterleve de 10 bud, det skal vi så øve os på, til at kunne overholde de 10 bud, og på den måde transformere som Gud gerne vil have det, ikke? Og her så er det jo bare i forhold til bæredygtighedsmål, så det er jo hvordan humanistiske projekter, FN-verdensmål bliver den nye religion, og vi skal efterleve. Så det, men der er en, der appellerer til samme struktur. Ja, forstår jeg. Ja, og at der er en udfordring af, hvad mennesket er, og den her idé om, den her kategorisering af menneske, bliver udfordret hos de her folk. Og nu kan I lige se, at det man ser også hos Becoming Species, og også Center for Bæredygtighed, det er, at vi er natur. Vi er natur. Det hele er natur. Ja. Sådan at vi alt sammen hænger sammen. Og det hele er en stor harmonisk. Og de her distinktioner mellem, og det her og kritisk over for det moderne, sådan mennesket er anderledes end natur. Og mennesket er anderledes end andre arter. Nå, men må jeg lige tilføje kommentarer for det? Det er også sjovt, at det er for nyligt, at asatroisk samfund er jo blevet accepteret som et trossamfund. Ja. I de sidste, jeg ved ikke om det er 30 eller 40 år siden, jeg kan ikke huske det. Men det oplever, altså asatroisk samfund i Danmark, oplever jo også en stigende tilknytning, fordi at den her naturreligion, før kristen, før monoteistisk religion, appellerer måske mere til den her naturdimension med, at mennesket skal tilbage til rødderne, og tilbage til ulven, og tilbage til træet, og så videre. At det her, man vil jo i gamle dage, som man vil kalde det her for hedenskab. Altså, det er en hedensk tendens, altså eksplicit hedensk, at man dyrker et træ, at man omfavner træet og tilbeder det og sådan noget. Det gjorde hedninger i gamle dage, og dem bankede vi jo sønder sammen i historien. Ikke? Og på den måde så kan man jo godt sige, hvis man var meget konservativt indstillet, at vi ser desværre en hedensk tilbagegang i dag. Det er godt. Og det er nogen, der påstår. Ja, altså hedensk kan man sige, det er polyteistisk. Altså, det er polyteisme og panteisme. Og det er polyteistisk, der er flere guder. Flere guder, og det kan jo også være guder. Og det er meget forbudt jo. Altså det er den store synd i islam. Jamen det er det jo også altså det første bud i Moseloven, det er, at du må ikke have andre guder end Gud Herren. Ja, det er en YouTube-kanal, som tager mange af de her tænkere med. Altså ikke sådan en som Joanna Macy, men det er Donna Haraway, Paulo Freire og mange af dem her, der kommer fra den kritiske marxistiske skole, som også er kommet ind i klimadebatten. Ja. Og altså Donna Haraway er egentlig den, altså ligesom Judith Butler er for køn, og at der ikke er noget altså at de her kategoriseringer er en udtryk for magt og tyranni, altså det kommer fra Derrida, ikke? Altså ligesom at kategorisere noget, det er en udtryk for magt, ikke? Og tyranni. Og det her, Donna Haraway er ligesom
Klimapandangen til Judith Butler. Female spotlight. Ja, fint nok. Ja, interessant. Det er ikke, men... og der har vi den her meget super velproducerede YouTube-kanal, som ikke er særlig kendt, som virkelig fine videoer. Men jeg vil sige, jeg synes, at den er lidt mere uhyggelig tendens, der kan vente rundt om hjørnet. Ja, lidt i forhold til lidt modsætning til Joanna Macy, hvor der var den her lidt optimistiske og taknemmelighed, så er der den her lidt mere kampvillige, eller hvad? Ja, kynisk, eller jeg synes, den bevæger sig over i noget meget, sådan uhyggeligt egentlig. Altså sådan, den her video, vi skal se, det der står på thumbnail, on the human-animal distinction. Menneske og dyr. Altså det med, at der ikke findes noget menneske. Ja. At der er ikke menneske, der er ikke noget, der hedder menneske, som ikke er et ikke-menneske. Okay. Og tager faktisk udgangspunkt i evolution, at det er sådan en lang forandring. Altså at arter ikke rigtig findes. Men det er noget, vi finder på. Også spændende. Inter-animals identity difference and distinction points toward a particular moment in which we find ourselves. Countless scientific evidence and anecdotal examples are appearing in academic articles and even in popular media, showing the non-human animals possess, to different degrees, many of the capacities commonly believed to be characteristic of human beings. In light of this, Calarco points out that by presupposing a sharp human-animal distinction, Western philosophy has, more often than not, failed to live up to its ideals, deeply neglecting animal issues. At kvinde kan være mand, og mand kan være kvinde, det princip kan vi bruge på alder. Altså min far kan være teenager, og vi kan også bruge det på menneske. Altså at jeg er en kat. Ja. Det er nøjagtigt det samme princip. Og det er, at kategoriseringer er en form for magtudøvelse, hvor du udelukker andre, der kan være inde i det. Så ved at sige, æble er et æble, så siger du samtidig, at æble er ikke et pære, og du udelukker pæren for at være et æble. Og med det her, der er det, altså med alder og med menneske, det er det samme princip. Og det er egentlig også underbygget med, at Donna Haraway trækker også på Jack Derrida, som Butler trækker på. Og det er her egentlig bare appliceret på menneskekategorien. Og vi kan se det med det her identity, at der er masser, der underbygger det her. Og det kunne godt være det næste. Det kunne godt være det næste, jamen det er det sikkert. Lad mig spille videre her. Ja, jeg gør det selv. The identity approach stresses a fundamental aspect of our human-animal bonds. Influenced in part by evolutionary biology, the philosophers within this paradigm argue that there is no solid and clear break between humans and animals, as generally found in Western thought. Thus, the first aspect of this approach is the assertion of a deep continuity between human and animal capacities and traits. This continuity is based on Charles Darwin's insights that there are no differences of kind between species, only differences in degree. The second aspect of the identity approach is the principle of Det er meget sjovt, at de får også på en måde inkorporeret Charles Darwins videnskabelige teori. At det her, det er ikke bare et filosofisk, æstetisk projekt, men det skal backes op med den hårde videnskab. Jamen altså, det er ikke så svært at argumentere for. Hvis man bare siger, at hvis man tænker, at mennesket kommer fra aber, så skal du tænke, at der på et eller andet tidspunkt graduering, ja, klart. Et abepar, som fik et menneskepar. Og det er jo ikke sådan, det hænger sammen med. Så det vil sige, du kan faktisk ikke lave en skillelinje, hvor mennesket opstår. Ja. Og derfor så er det helt fair. Altså, der er mere menneske, mindre menneske, og en abe er mindre menneske, og en krebs er mindre menneske, men ikke. Altså, det er sådan. Equal consideration of interest. This principle signifies that if an animal has interest, we ought to consider them, and that no further justifications are necessary to treat sentient beings adequately. Thus, beings who are identical or fundamentally similar in ethically relevant ways deserve identical or fundamentally similar consideration. Within the identity approach, the act of suppressing animal interests on the ground that they are not part of the dominant species is considered an unjustified prejudice.
Following this reasoning, the identity approach seeks to challenge speciesism, which is generally seen within this approach as a form of irrational discrimination. The primary focus is often placed on individual consumption habits, but there are cases when attention is directed towards structural issues. Some of the well-known thinkers operating within the identity approach are Peter Singer, Tom Regan, and Paolo Cavalieri. They all argue that evolutionary similarity requires us to consider more egalitarian ethics. Altså for at runde lidt af, Ja. og ikke fordi det her det åbner en masse spørgsmål, som vi kan gå videre på med teologisk og filosofisk. Men det er jo klart, at for at lave hale på den her hypotese, som vi laver ud med, at det religiøse sfære, altså den her tanke om, at den tanke, man har haft fra ateistisk side i mange år, var, at samfundet blev mere rationelt, og vi var mere evidensbaseret, og vi på en måde ikke ville gå fra religion til et mere sekulariseret samfund. At der er måske nogle nye tendenser i klimadebatten, som kunne trække i en modsat retning, at der er nu en religiøs vækkelse, der forsøger at fusionere klimabevidsthed og bevægelse sammen med en form for revitalisering af naturreligion. Og der er helt sikkert noget her, som måske også kræver en religiøs granskning og en religiøs analyse. Altså jeg synes egentlig, sådan religionssociologerne, kan de ikke komme på banen og sige noget om det her? Det tror jeg, der er. Altså jeg er sikker på, at der er nogen, der er religionsvidenskab, de sidder og er helt vildt meget optaget af det her spørgsmål. Jo. Men egentlig også lige for at slutte af på noget, hvor det... Altså jeg tror egentlig ikke, vi skal bare passe på med at se det her som... altså jeg tror ikke helt seriøst ikke på, at det er... At vi så... At der er den her åndløse, religiøst frie verden, og så var der kristendom på den, og så når vi trækker den væk, så kommer der noget andet på den. Altså, jeg ved ikke, om det bliver illustreret på en måde. Det jeg prøver at sige, det er, at i det her postmoderne kritik af menneskekategorien, eller mand-kvinde-kategorien, der tror jeg, der er en kritik af den her oplysningstids idé om, at vi bare kan se på verden helt neutralt eller objektivt, og så beskrive den. Og mennesket kan ligesom rationelt overveje ting, og så forstå verden. Altså også den positivistiske. Ja, klart. Jeg tror, at det er udtryk for, at der er et problem i det, man har bygget altså oplysningstiden på, om det er empiricismen, eller hvad det er. Det er jeg ikke helt klar over endnu. Men, og det, jeg synes det... Ja. Men altså, jeg tænker det, jeg håber da, at det her, at vi forholder, vi blev inden for substitution hypothesis her. Lidt, ja, vi er jo ret... Det er måske meget nemt at bare gå i alle mulige retninger og sige, det her, det er bevis på substitution hypothesis, men nu var det også primært klimaspiritualitet, der var, jeg tænker, var relevant. Ja, jeg har fået blevet introduceret til et emnesfelt, som jeg ikke kendte til. Ja. Og jeg så de 2 videoer der, så siger jeg synes det, om ikke andet, så er det, så synes jeg jo det, at noget det er noget, man kommer til at beskæftige sig med på universiteterne i lang tid, det her. Og det er både, altså man kan jo sige, det er jo både spændende og så det er også uhyggeligt. Altså der er noget, ja. Godt, men det må vi nok sige, det var det. For det er dengang godt, den er også op på noget tid, jeg tror ikke min iPhone har mere plads. Nej. Så det er fint, tak for det, Sebastian. Jamen lige med. Fornøjelse. Det var sgu hyggeligt. Godt. Slukker du? Yes.